sms'en om morgenen, når man skulle afsted, hvor der stod, hej, nu skal du huske, at vi har kursus klokken det og det. Glæder mig til at se dig. Hilsen Rikke. Den betød rigtig meget, fordi, hallo, der er en, der tænker på dig. Selvfølgelig er det godt at være sund, men sundhed skal jo være redskabet til det gode liv. Og faktisk komme derhen, hvor man har det godt i min krop, jeg har det godt i mit liv, og nu kunne jeg være klar at komme ind i jobcentret og så komme videre derfra. Vi har haft den enestående mulighed for at få lagt en aktivitet med borgeren, frem for at vi i sygeopfølgningsplanen har haft en tendens til, at vi bruger det som dokumentationsgrundlag. Det vi bare oplevede som konsulenter, da vi kiggede på forskellige dokumenter, der dokumenterede sygeopfølgningssamtalen, kunne vi se, der blev dokumenteret for dokumentationens skyld, men skabte ikke nødvendigvis den værdi, det kunne gøre over for borgeren og for kvaliteten i ydelsen. I forhold til jobcentermedarbejderne, der har hjulpet rigtig meget med at give dem forståelse af sygdom. Give dem forståelse af, hvad betyder det, når den her borger kommer med de her sygdomsproblematikker? Hvad betyder det i forhold til en hverdag? Altså det mest positive for mig, det var stort set allerede den første dag, hvor vi lærte omkring frokost, hvor jeg simpelthen begyndte at spise, og jeg havde de smerter i ryggen og i armen, som forsvandt, fordi det lettede utrolig meget. Du kan også noget mere. Altså det der sådan med, at på trods af sygdom, at kunne noget. Så jeg synes, vi har fået flyttet vores fokus fra det her, fra sygdom faktisk over til sundhed. Ja, efter sundt liv der, så kom jeg i løntilskud i jobcentret, hvor jeg så sad med noget kontorarbejde. Og så blev der slået en stilling op på Rådhuset, som jeg så valgte at søge en elevstilling. Så endte det så med, at jeg så fik den, og det hjalp jo rimelig meget også på humøret. Det her med at få skabt en sammenhæng for borgerne, altså det synes jeg faktisk er et af de store styrker i det her projekt. At nogle borgere faktisk har oplevet, der er nogen, der arbejder sammen, og de arbejder sammen for at hjælpe mig videre. Så synes jeg, at vi er nået rigtig langt. Det tror jeg næsten er det vigtigste. Den vigtigste erfaring, som er vigtig at give videre, det er, at borgerne vil gerne. Det er måske sådan lidt en motor nogle gange, der skubber bagpå, til at de skal i den rigtige retning. Men det er virkelig vigtigt, at de holder øjnene åbne, og så finder ud af, hvad vej skal jeg for at få det bedre? Personligt har jeg fået det meget bedre. Jeg har fået mere styrke til at klare nogle andre ting, som jeg kæmper med og mod. Så jeg kan kun sige positivt om, at det har givet mig en støtte, givet mig livskraften tilbage og lysten til at kæmpe og sige, jeg er god nok. Jeg kan godt. Jeg er ikke glemt. Jeg er ikke stemplet på nogen måde. Jeg kan.